til en ny video. Vi har grillet, vejret holdt, så vi kunne lave grillbøffer på terrassen. Der kommer El Grillmeister. El Grillers. Ja, og vi skulle have den her dejlige vin, jeg fik af min chef. Åh, okay. Lille mus, hun er bare syg. Jeg er også bare begyndt at blive snottet, altså det er noget værre møg. Kom til mig, skattemor. Men prøv lige at se. Det er ikke sådan mad. Åh, så er det troet. Ja. Godmorgen, Vera. Velkommen til vores video, som er en vi er syge video. Er det syge mennesker hjemme? Ja, det er kun syge mennesker derhjemme. Øve bøve. Men nu har vi fundet salt. Ja, det er vi lidt efter længe. Så nu har vi salt til et æg. Kan du holde den her? Holder du fast? Jeg tror, du skal bruge begge hænder. Stil lige din, din mad der. Er du klar? Så er der simpelthen salt til ægget. Det er vores gamle. Ja, det er vores gamle bøtte, ikke også? Den kan vi godt lide. Ej, du må ikke hoste ind i det. Sådan. Så. Jeg duftede lige til det. Ja, duftede det godt. Der er så meget på vej ned til din panodil, fordi nu har du mellemørebetændelse. Ikke også, mus mor? Ja. Det jeg må ikke gå med. Nej, du må ikke gå med. Du smitter alle mulige. Det går ikke. Nå. Jeg starter med at tage dammer i skolen. Ja, han er sød. Han er hjælpsom. Så kom postdamen med vores nye køkkenskab, det sidste, så vi kan sætte lamper op. Det er så spændende. Måske. Måske man skal tage lige op, ja. Og så... Bare lad dem være noget, hvis jeg ikke mere det der fnul derude over det hele. Skal vi... Du kan også stille på køkkenbordet, så er det. Lader du lige hækvendte øjne af din mor? Ja. Okay. Det er fordi jeg tænkte, det var bedre i højden. Det er flot. Det synes du er flot? Jo. Det er mega fint. Det er et lille sted. Ja, ja. Men det er stort nok til mig. Det skal hænge der, ved jer. Her. Det er det, jeg har gået og ventet på, kom. Var lige lidt længere undervejs her. Ej, hvor er det fint. Nej, det er heller ikke meningen. Det er slikskabet. Ikke også? Jeg må gerne kunne slik. Nå. Ja, det ved jeg faktisk ikke. Måske kan den åbne helt op. Ej, hvor er det fedt. Jeg vil gerne kunne se op. Ja, jeg kan godt forstå, at det er simpelthen så spændende. Kan du prøve at... Ej, vil jeg prøve lidt? Måske du kan holde det op, at... Det der tror jeg måske er tomt. Det knalder meget i, hva'? Der skal jo også være nogle der, greb. Lågerne kommer også heller ikke til at veje, så meget når den hænger der. Nej, nej. Men der må også være nogle greb et eller andet sted. Ja, det tror jeg. Okay. Vil du prøve at holde det op? Bare lige sætte op på vej. Bare lige knalde op. Ej, det er bare sjovt. Ej, bare... Det bliver flot. Fuck, hvor er det fint. Tak. Tak, Fasson. Er du ikke for at stille dig der på gulvet? Kan du ikke bare lige stille dig lidt længere fra, så kan du se det? Du kan se det. Wow, det er lækkert, hva'? Fint lille skab. Tak, Fasson. Se.
ser fint ud, skat. Ser det rigtig fint ud. Det gør det. Jo. Og så kommer der lampe op. Det er lækker skab. Hvad synes du, det er? Skal det så være den sorte lampe eller den hvide lampe, der skal hænge der? Skal det ikke næsten være den sorte? Hvad er det, der går bag til? Skal vi købe et til? Det gør vi fandme. Ja, lad os gøre det. Kan du gøre det til? Jo, vi kører et til. Lad os gøre det. Vil det ikke være pænt, nogen gider også med et til? Jo. Vil du gøre det til? Tag sine fingre. Det gør vi. Ja, vi kører et til. God idé, Claus. Nu står vi lige og kigger, og Clausen kvikker. Han siger, at vi kan ikke have to siden hinanden, fordi at hængslerne sidder der. Man kan ikke have to siden hinanden, hvis nogen udvendige hængsler her. Nej, det er jo klart. Det er jo klart, så kommer de til at stå sammen. Det er jo simpelthen. Det er sådan en edderkoppe. Ja, og okay, edderkoppe. Edderkoppe gang imellem. Det også skal der være langt imellem, så ikke det? Ja, det er så langt har vi jo heller ikke. Og det var godt, vi så sådan en. Det havde jeg træt at stå med eller sådan. Ja, det har været mega irriterende. Kan du ikke lige prøve at holde den der vip op? En hvad? Vip. En vip? Lampen. Nå. Ned først. Træd igennem. Jeg skal gennem stolen. Nå. Vil du have den? Du har den hvide foran vinduet, så? Det ved jeg ikke. Det var bare et forsøg lige. Jeg skal lægge noget, ikke? Jo, der. Og så skal de jo tiltes. Ja, det kan man jo gøre. Ja, ja. Prøv at bytte rundt. Nej, helt klart den sorte over til sorte skab. Okay. Hvad? Hvad er det nede i vandet? Den der pæns der. Så var det lige hvor sådan... Det er en hold vand igen. Sådan i forhold til vasken, så er det ikke det? Man tænker, jo, det tror jeg, det skal være i forhold til vasken. Det er så rigtig vildt med det der skab. Skal nok, det er fint. Jeg kommer godt nok aldrig med sådan til at få noget op på den øverste hylde, men der kan vel være sådan et eller andet, noget nogle høje mennesker bruger. Substral eller sådan et eller andet. Men jeg synes, det er så fint. Det er så fint. Nu bliver jeg sådan helt i tvivl. Om hvad? Om de der farvede ledninger. Hvad? Det ser meget sjovt ud. Ja. Det ser mega fint ud. Han skulle have været den hvide derovre, eller hvad synes du? Nej, det skal det ikke nu. Ja, det gør smukt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg var med, men jeg troede, at det... Hej, Agnes. Hej. Hej, Agnes. Velkommen hjem fra svømmekøen. Jeg troede, at det var sådan 3 gange så stort. Hvorfor troede du det? Du så der ved siden af. Nå, vi så sådan, at det var meget særligt. Ej, var det fedt. Det er så fedt. Hvad skal vi være herinde? Frederik? Nej, vi må prøve at se, om vi kan finde noget på din. Der er ikke meget tilbage til politiet. Nej. Det er der ikke meget til. Nej. Men i hvert fald i vores madskuffe, de er altså bare helt proppet. Vi vil bare spise noget mad, ja. Mm-hmm. Nå, men det her, det er jo bare sådan en elsker-ting. De vender forkert. Hvad vender forkert? De er skæve. Det hedder jo vip, den skat. Den hedder vip. Nej, det gør det ikke. Så er den fikset. Det var vores lille Agnes, som ikke lige kunne holde ud, at tingene hænger skævt. Ej, hvad så er det sjovt? Jamen, det er jo det, den kan. Jamen, det er sjovt. Det er jo det, der er funktionen. Der er rød ledning. Ja, der er rød ledning. Er det min? Du ved, hvem kvik Agnes du er? Det kan man simpelthen se, jeg opdager ikke med rød. Ej, pakkes også. Men det er fordi, vi også havde en grøn, så det som jeg tænkte var, at fordi så... Fordi jeg er rød-hvid farveblind. Så kunne det være, at... at vi skulle have den grønne ledning på den hvide. Vi har slået flere lamper op i dag. Ja, han er da helt vildt mand. Mm. Og Dagmar har 3, og Vera har 3, alle har 3. Klar, så er det, du er fandme god, du er. Tak. Du er så god. Tak. Så god. Og vi har lige været nede med Aydunes cykel. Fordi at den er punkteret på 3. gang på 3 dage. Åh ja, det ser flot ud. Ja. Tak. Prøv at se her. Nu er det altså godt nok en lille smule foran i klokken, men jeg ved ikke hvorfor. Det er altså meget, meget mærkeligt.
Når det står der, så går det. I det gamle hus, der gik det ikke. Når vi også prøvede at have det stående herover, derover, der går det heller ikke. Og der går det, og der går det. I det skab, der går det ikke. Det er fordi, jeg vil gerne have det ind, så det ikke bliver så støvet. Der er så mange kromelyre på, kan I nok se. Der kan samle støv og godt. Men når det står lige der, så går det. Og klokken slår. Det er meget mærkeligt. Og se, Agnes fik sin lampe op i går. Det bliver da så fint. Claus fik sat sådan en afbryder på her. Det er super fint. Jeg kan godt lide det der med, at de hænger tre styks. Og billeder fik sat op. Mangler vi jo det, en ramme til det store, som skal sidde der. Men de andre bliver sat op. Super godt. Der sker lidt hele tiden, alle steder. Og nu er det ved at være de der sådan ting, der gør det hele færdigt at se på. Og det der billede, skal I prøve at se, om jeg kan fange det der. Det er faktisk hendes roomie. Nede på efterskolen har lavet det. Hun er knalddygtig. Så flotte lamper. Flotte billeder. Det skal nok blive et fint værelse. Næsten færdig. Og så tror jeg godt, at dem, der har fulgt med længe, kan se, at vi er ved at arbejde os ud af kaos her. Der er altså rigtig mange af sådan nogle midlertidige løsninger med nogle store kasser og alle mine skolebøger og sådan noget ligger derinde, og ja, det er bare lige, jeg har skrevet et specielt færdigt. Men ja, prøv at se de der vinduer, mand. Ja. Nå, oh, prøv lige at se, hvor vildt det er ude under terrassen der. Der var der ikke er gravet endnu. Nå, men kort og lang. Vi har fået køleskab. Vi har fået vaskemaskinen. Vi har fået tørretumleren tilsluttet. Og nu er alle de her køkkenmaskiner skal af med, fordi jeg har fået en maskine, hvor det er 3 i 1. Jeg har bare ikke nået at afprøve den der juice endnu, og der var en af jer derude, der skrev, at det var en værre møgmaskine. Så så har vi noget nytårskrudt her. Sådan noget fest og farver. Og så er der lige nogle kasser der. Så er der en madras her, som jeg også skal af med. Jeg tror faktisk også, jeg skal af med den der. Så er der vores våddragter, som indtil videre bare lige hænger der. Det er ikke sådan et rigtig godt sted. Men ja, som man kan se, så er der er lige lidt reparationer, ikke? Men altså her, der håber vi faktisk på, at der på sigt kommer sådan et en bruser. Og vi ville jo gerne have haft en kummefryser hernede. Men jeg tror simpelthen ikke, den kan komme igennem døren. Så, der er stadigvæk lige lidt at ønske sig, men vi er på vej, og man skal sådan lige tænke over, at vi har jo faktisk kun, hvad har vi boet her? En god uge, ikke? Hele det her trappe, kæmpe høje trapperum, der har vi ikke lavet noget endnu overhovedet, en tæt. Men altså, det kommer i samme omgang, som vi får lavet kælderen. Og så jeg ved ikke, om man kan fornemme, hvor højt det er. Men det er altså virkelig, virkelig højt. Og se. Så er der nogen, der går og skraver maling af. Det er der, de også gør ovenpå. Det er simpelthen for fristende, at det hænger sådan der. Men altså, det skal jo også åbnes. Jeg vil faktisk gerne have en trappe, hvor der ikke er åbent her, men der er stødtrin på. Men så langt er vi nået. I det lille hjem. Nu skal vi prøve at se. Der er også lidt her, som der skal sættes op stadigvæk. Men altså, det begynder at hjælpe på det, ikke? Se, nu er det bare sådan noget almindelig rod med sådan nogle flasker og sådan lidt. Men altså, kaffestationen er færdig. Spisestolen mangler stadigvæk at få ordnet den sidste lampe der. Men vi har lige faktisk fået besked på, at vores ene billede, som er gået i stykker, som skal hænge herinde, at det er færdigt.
Og det er super fedt, fordi så kan vi faktisk få, få sat det. Jeg ved ikke, om jeg har vist det. Prøv at se, Claus, han har fået sat det der skilt op. Men billeder, billeder, billeder. Den er rigtig fint. Skal I bare se vores soveværelse. Ej, se det, det siger. Der er nogen, der er begyndt at gå og skrave maling af. Måske nogen, der har været syge, som keder sig lidt for meget herhjemme. Men det er et lille soveværelse. Men ja, det virker jo. Det gør jo det, som sådan et skal. Det gør nok smart. Vi har fået billederne op der. Og badeværelset. Ja, det fungerer også ubeklageligt. Man kan godt se, det er småt, ikke? Og prøv her. Kan I høre det? Det er derfor, vi kalder huset knirke. Hov, der er nogle her, der glæder rigtig af seng. Men vi har fået lagt gardinerne op. Guldgardinerne herinde. Så det hjælper på det. Glæder mig bare snart, til vi får lov at skifte de vinduer. Og ja, vi har også fået det der. Så tror godt, vi kan se, at nu er små ting, der mangler. Se, vi har også fået den lampe op. Det er så fint. Små ting. Hele haven for eksempel. Hele isoleringsprojektet. Og så skal vi altså finde et eller andet her. En eller anden hylde her. Fordi det er jo ikke bare sommerhatte. Det er jo også cykelhjelme og alt muligt, der bare ligger alle vejen. Og jeg nægter at have cykelhjelme liggende udenfor. Det er så klart med edderkopper. Ja, vi må finde et eller andet. Og så prøv at se, det er rod. Altså, nogen må rydde op. Der må komme en voksen snart. Men med de fine billeder herfra, der vil jeg bare sige, det tror jeg bliver slutningen på den her video. Og ha' det rigtig godt, ikke? Og tak for alle jeres søde kommentarer. Og det er hyggeligt, I skriver med. Det er så hyggeligt. Så tak til jer. Tak for dig. Som Agnes ville sige. Hej hej.